Jeg hedder Lilly Winkel, og jeg underviser i sang. At arbejde med sang er også at arbejde med sig selv, som er selve instrumentet. Man kan sætte forskellige fokus, man kan sætte et teknisk fokus og få nogle sangøvelser, som for eksempel hvis det er fleksibilitet, man ønsker at arbejde med. Man kan sætte fokus på, hvordan at historien er ens udtryk, sådan som man rent faktisk gerne vil have fortalt historien. Det kan være en kærlighedssang, for eksempel. When the rain is blowing in your hair. When the rain is blowing in your hair. Eller er det sådan en gang i den sang? A boy is born in hard time Mississippi. A boy is born in hard time Mississippi. Passer måden, der bliver sunget på, sammen med det, man gerne vil fortælle. Vi skal sammen finde, hvad fokus skal være, og jeg glæder mig til at se dig.